Mit hus bliver angrebet af skibet i toiletter inde i Minecraft. Og hvad skal det lige betyde, tænker du måske? Det betyder, at jeg skal beskytte mit hus inden da, for at kunne forsvare mig selv mod alle de her mange skibet i toiletter. Kan det lade sig gøre? Se video for at finde ud af det. Den dag, den her video udkommer, så er det altså i morgen, at jeg kommer til at gå live, hvor jeg udgiver min helt nye musemod. Og jeg håber virkelig, at I glæder jer til det. Det kommer altså til at ske omkring lidt før klokken 13, fordi de udkommer klokken 13. Jeg håber virkelig, at I kommer ind og siger hej i hvert fald. Og ja, det bliver altså livestreamet der hele her på kanalen. Så skynd jer og subscribe, hvis I ikke har gjort det, lige slå klokken til. Fordi så bliver jeg altså også informeret om, når det er, jeg går live i morgen. Og lad os så gå direkte i gang med videoen. Jeg er lige nu på vej tilbage til mit hus, fordi jeg har været ude på en lidt halvlang tur. Jeg har faktisk ikke mere mad. Jeg har faktisk ingenting på mig lige nu. Det er lidt skidt. Faktisk ret skidt. Men mit hus ligger altså lige herover, så det burde ikke være det største problem i verden. Vi kan altså bare lige bort til huset, så burde det være det. Men jeg tænker, ja, det er lige herover. Perfekt, perfekt, perfekt. Okay, nu skal I bare lige til løjer, fordi jeg har nemlig fået bygget det her mega, mega fed hus, og jeg har også fået det indrettet med alle mulige sites. Hvem er det? Hvorfor står der en person ude for mit hus? Okay, det er mærkeligt. Hvorfor ville der nogensinde stå en person ude for mit hus, efter jeg lige var ude? Hallo? Hallo? Hvem er du? Dr. Skibidi. Du er for travl, min ven. Skibidi toiletterne kommer efter dit hus om ikke så længe. Hvad? Okay, okay. Skibidi toiletterne her? Hvorfor kommer de herhen? Okay, vi skal finde på et eller andet. Okay, jeg har intet tid at spille. Vi skal ind for i huset. Oh my god. Hvad gør vi lige ved det? Okay, jeg begynder virkelig også at mangle mad, men jeg kan faktisk ikke huske, hvor jeg har lagt min mad henne. Oh nej, det er løgn. Havde jeg egentlig ikke noget liggende op på loftet? Det tror jeg vist nok, jeg havde. Vent lidt. Okay, jeg skal lige, jeg må lige sætte mig ned her. Okay, jeg skal lige tænke mig om, ikke? Hvis skibidi toiletterne kommer her i nat, eller senere. Jeg aner faktisk ikke, hvornår de kommer, men hvis de kommer herover, så er vi nødt til at gøre klar. Vi er nødt til at gøre klar på en eller anden dum måde. Og om det så er ved at lave store mure rundt om huset, eller om det er ved at gøre et eller andet, jeg aner det faktisk ikke. Men en ting er sikkert, vi er nødt til at gøre klar, for hvis skibidi toiletterne først kommer herover, så er vi færdige. Det er helt sikkert. Okay, hvad har vi heroppe helt præcis? Okay, vi har mine kroner her. Dem kan vi ikke bruge så meget. De skal bare beskyttes. Der er ikke noget, der skal komme i nærheden af det. Det kan jeg da godt lige fortælle jer alle sammen. Jeg har min flagmusbamse herover, og jeg har lidt forskelligt. Yes. Okay, jeg tror, vi skal bare ovenpå. Op på loftet, ikke? Det var herop, jeg havde. Jeg har nogle liggestol, jeg har sådan en grill heroppe, jeg har en PlayStation, jeg har også min Nintendo Switch, og mit fjernsyn har jeg også liggende. Havde jeg ikke også, jo, der er en Xbox, lige præcis, det har jeg faktisk også liggende. Men jeg tror det her, yes, og vi har også en del svær liggende faktisk. Jeg tænker ikke, vi skal have det hele med, bare lige sådan her, er det ikke fint til at starte med? Og så måske en pickaxe og nogle tools og sådan noget der, det er nok ret smart. Og den her mega, eller det her mega nice svær. Okay, så det her svær, hvad er det helt præcis, det gør? Okay, jeg får jump boost 3, når jeg holder det. Og udover det, så kan jeg højreklikke med det. Okay, hvad gør højreklikket? Det er et vindsvær. Jeg aner ikke, hvad det gør. Kan vi lige slå det til, så vi kan se, hvor meget durability det har? 1000 durability, men det mister 5 durability, hver gang man højreklikker. Okay, men vi skal finde ud af, hvad det der højreklik gør. Det er vi simpelthen lige nødt til. Så lad os lige finde et dyr der eller noget. Kan vi finde noget dyr overhovedet? Spawner der noget i den her verden, eller er vi bare fuldstændig alene? Åh nej. Jeg ved da i hvert fald, at skibet i toiletten spawner på et tidspunkt. Og lad os se. Okay, hvis jeg højreklikker. Okay, det skubber mobs væk. Det er virkelig OP. Det er godt at vide. Okay, vores eneste problem nu, det er lidt, at vi ikke har noget. Åh, vent lidt. Jeg har stadig den her liggende herover, eller den her ting, jeg har samlet. Okay, det er måske ikke helt dumt. Okay, kan vi lige komme ind i den? Please, lad mig lige sidde ned. Jeg skal bare sidde ned i den, for pokker. For pokker. Okay, sådan der. Den her har vi stadig liggende. Den er altså til at flyve i, hvis det er, man får brug for det. Så kan I se, vi kan flyve rundt herinde. Hvis det er, at skibet i toiletterne bliver for farlige, så kan vi altid flyve væk i den her slags ting. Jeg aner ikke engang, hvad det er. Men jeg har i hvert fald fået det samlet, og den er ret nice at have, tror jeg. Okay, lad os bare lige dykke ned igen. Uden for hård landing. Ikke en for hård landing. Fordi man kan godt risikere at smadre den. Det skal vi ikke risikere. Fordi det vil være vores eneste flugtvej, vi bare lige smadrer. Bare på grund af det. Det vil være ret dumt. Okay, lad os løbe ind for igen. Jeg er ret sikker på, at jeg havde noget. Var det heroppe egentlig? Var det heroppe, jeg havde nogle ting? Der har jeg. Nej, det er mine trofæer. Og så har jeg et ur heroppe. Er der noget i kisten? Okay, de kan ikke engang åbne den der kiste. Hvor dumt er det lige lavet her. Altså, det er svært, du dog lavet, når du har bygget der. Jeg aner det faktisk ikke. Okay, men jeg har min kælder hernede, og der mener jeg faktisk, at jeg har nogle ting lagt. Lad os lige prøve at løbe nedenunder en gang. Okay, det er altså et ret vildt område, det her nede. I kan se, der er fyldt med lava. Men det der er, det er, hvis man hiver her, så åbner der en laser gang over, som man altså kan løbe på. Og den her lasergang, den kan kun åbnes fra den ene side af, hvilket betyder, at hvis man bliver fanget herover, så er man også færdig. Det er man fuldstændig, så der skal vi lige være med at løbe over igen. Okay, yes, herinde har jeg samlet en masse ting til at beskytte mig med, faktisk. Og vi har også, ja, der er også noget fake water hernede. Perfekt. Okay, så hvad kan vi bruge? Ved du hvad, vi skal have nogle iron bars med, for vi skal lave en slags mur rundt om hele det her hus her. Hvis vi ikke gør det, så tror jeg, at skibet i toiletten kommer til at have den nemmeste chance for at komme ind til mig. Og det skal vi virkelig ikke have. Så kunne vi måske sætte nogle dispensers op, der kunne skyde nogle pile.
Er det ikke ret smart? Det tror jeg, det er. Og så skal jeg bare bruge noget redstone og lidt forskelligt. Yes. Noget magma blocks og lidt cobweb. Må du ellers tage det med os? Sådan der. Okay, nu har vi også fyldt hele vores inventory. Okay, det skal vi nok ikke. Vi skal gøre sådan der. Lige præcis. Vi kan altid løbe tilbage igen. Og vi kommer også til at bruge det fake water. Men lige nu har vi ikke særlig lang tid til at beskytte os selv. Fordi hvis det bliver nat eller et eller andet, så kunne jeg godt forestille mig, at skibet i toiletten kommer. Og vi aner ikke, hvornår det bliver nat. Det er ret skidt der. Vi skal virkelig, virkelig skynde os, hvis det her det skal være muligt. Okay, så jeg tror, vi starter ud med at placere en kæmpe mur her omkring. Hvis vi bare laver den rundt her, tror I ikke, at det kunne fungere meget godt? Jeg tænker, at det her er et af de mest perfekte steder, vi overhovedet kunne sætte det. Vi skal bare lige finde ud af, hvordan det er nemmest at bygge. Er det ikke bare sådan her, hvor man løber baglæns? Det tror jeg. Okay, så det skal gå lidt op her, kan jeg godt se. Og så skal vi måske have den udenom vores køretøj derovre, fordi vi skal kunne køre ud eller kunne flyve. Ah, okay, skib det så lidt. Første skib i de toilet. Oh my god. Oh my god. Hvad er det, den siger? Oh god. Oh god. Oh god. Oh god. Oh god. Oh god. Okay, vi skal bare fortsætte med at bygge på det. Oh my god. Der spawner flere skib i de toiletter. Oh my god. Vent. Oh. Vent, jeg højreklikkede bare på den der. Okay, så man kan højreklikke på den, og så kan man risikere måske at skylle ud i toilettet. Så forsvinder hovedet jo. Vent, det er genialt. Men det sker helt sådan, når jeg bygger. Okay, så der kommer skib i de toiletter og prøver at slå mig ihjel, imens vi bygger. Men vi burde også gerne blive invaderet i skib i de toiletter. Oh nej, jeg håber ikke, det her det bliver slæbt. Det håber jeg virkelig ikke. Og det der, det er vist bare den milde version af skib i de toiletter, der kan være. Fordi det er vist noget med, at der også findes skib i de spider-toiletter. Som er nogle toiletter, der faktisk har edderkoppeben. Og de kommer til at kunne kravle og alt muligt andet. Jeg ved ikke, om de der kan kravle dog. Men altså, det tror jeg, det kommer til at være rigtig uhyggeligt, hvis det kommer til at ske. At vi bliver fanget af dem, eller bliver angrebet af dem. Det håber jeg virkelig ikke kommer til at ske. Det gør jeg virkelig ikke. Og hvor meget af det her, vi har vi overhovedet tilbage? Jeg synes, vi lige pludselig, det kræver ret meget i forhold til, hvad jeg havde troet, det ville. At bare lige placere en mur rundt. Det var bare en simpel lille mur, vi skulle sætte. Som så åbenbart bliver ret stor. Okay, over her, tror jeg. Perfekt, perfekt, perfekt. Bare skynd os at få placeret. Og nu skal der bare ikke spawn flere skib i de toiletter. Ellers tak, faktisk. Vi kunne ikke tænke os flere skib i de toiletter. Ikke i dag. Nej, nej, nej. Okay, så vi går bare fuldstændig amok her. Jeg aner faktisk ikke, hvor høj vi skal lave den her mur, men jeg tror, den skal være en okay højde, hvis det er, vi skal holde skibet i toiletterne ude. Der er spawnet mere! Okay, hvis man højreklikkede på det, så var det som om, hun flushede med det. Skibet i toiletshard! Oh, vent lidt! Jeg har hørt noget omkring de her. Det er vist noget med, at vi kan lave kamera, eller tv-mand, eller nej, det er kameramændene. Vi kan lave, hvis det er, man har nok af skibet i shardene, så kan man lave det ligesom armor, og så kan vi få rigtig armor på. Sådan skibet i armor. Jeg aner ikke, hvordan det kommer til at virke. Men det skal vi altså også have gjort senere i videoen. Så lad os lige få skaffet nogle flere af dem. Det er da helt sikkert. Vi skal bare sørge for at få flushet. Altså, vi skal sørge for at få skyttet alle de der skibet i toiletter ud, når det er, at de spawner. Oh my god. Jeg glæder mig bare ikke til om natten, fordi den der, den skadede mig lige to hjerter. Det ved jeg ikke, om I så. Men det var bare en af de dårlige skibet i toiletter. Prøv lige at forestille jer, hvordan det gode skibet i toilet kommer til at skade. Oh nej. Det kommer ikke til at være særlig rart. Okay, jeg er nået ret langt med muren nu, føler jeg. Men jeg håber, at det her det kan holde mig ude. Det håber jeg virkelig, det kan. Altså, man kan sige, de spawnede jo lidt. Ej, jeg byggede ned bunden, men det er som om, de ikke spawner, når man bygger oppe her. Jeg ved ikke, om det er, fordi de ikke kan spawne her. Men det er meget rart faktisk at bare bygge heroppe. Det kan være, vi skal hente mere af sådan noget, nogle flere iron bars, fordi jeg har faktisk ikke flere tilbage, når de er sat. Åh nej. Okay, vi har ikke flere tilbage nu. Jeg tror, vi er nødt til lige at gå ned og hente nogle flere iron bars, fordi ellers så kommer vi altså ikke til at have godt nok beskyttelse. Og jeg kan faktisk ikke huske, havde vi flere dernede? Jeg ved det ikke. Jeg håber virkelig, vi har flere. Ellers så kommer vi til at være lidt på spanden. Åh, vi havde slukket den. Super. Lad os komme over. Sådan der. Havde vi flere iron bars? Okay, vi har to stacks tilbage. Det er heller ikke meget. Det er det virkelig ikke. To stacks iron bars er, hvad vi har tilbage. Vi har allerede sat 7 stacks eller sådan noget der. På bare at bygge omkring 2 blocks høj mur rundt om huset. Det her, det kommer til at være svært. Og jeg aner ikke, hvornår skibet i toiletten der kommer. Og det er det skidt. Det er virkelig, virkelig skidt. Oh my god. Flere skibet i toiletter. Oh, please. Flash. Ja, tak. Og vi fik et skibet i toilet shard mere. Det betyder også, at vi er tættere på at kunne få armor. Okay. Det er ikke helt dumt. Vi kan godt blive ved med at få skibet i shards. Det er fint. Okay, vi har kun 8 iron bars tilbage. Og jeg tror bare, vi sætter dem her, hvor der faktisk er en lille bakke op. Fordi det kommer til at beskytte mest muligt, tror jeg. Super. Okay, vi har nu fået lavet hegn rundt. Og det eneste, vi mangler, det er faktisk lige at gå ud og få nogle dirt blocks, tror jeg. For hvis vi har nogle dirt blocks, så kan vi måske lige bygge en lille gang over. Og det er nok meget smart at kunne bygge trapper og sådan det forskellige. Okay, vi har faktisk ingen normale byggeblocks. Det er ikke godt. Det er virkelig ikke godt, det her. Jeg håber bare ikke, der kommer flere skib i de toiletter. De må meget gerne smutte, fordi de skal lige passe, at jeg dør til en af dem. Og jeg har simpelthen ikke tænkt mig at dø til et toilet. Det synes jeg virkelig også ville være pinligt på en eller anden måde, vil det ikke det? Altså prøv lige at overveje, hvis man skulle fortælle, hvordan man døde i fremtiden til en anden. Og okay, man kan jo så ikke fortælle, hvordan man dør, Shadis, men det er lige meget. Hvis man skulle fortælle, hvordan man døde, så prøv lige at overveje at sige, at man er død til et toilet. Hvor pinligt vil det ikke lige være? Det skulle jeg godt nok ikke skulle sige til nogen. Ellers tak. Okay, men jeg tror, hvis vi nu er smarte her, ikke, så ligger vi en lille, vi ligger sådan her.
Vi ligger en helt død række hen her, og nedenunder her, perfekt. Der ligger vi bare en række med død, fordi ovenpå det, der kommer jeg til at lave et signal. Og det er det, jeg kommer til at gøre for at holde nogle af de her monstre væk. Nogle af skibbeltoiletterne. Sådan her. Hvis vi lægger dispensers oven på alle de her dirt blocks, så kan vi lave et signal, der gør, at alle de her, de skyder af på samme tid. Og hvis de skyder af på samme tid, så kommer vi 100% til at ramme nogen. Skibbeltoilet! Oh my god, og vi flushede det. Det virkede. Første forsøg. Perfekt. Okay, det er væk. Jeg blev lige bange der, det gør jeg godt nok. Okay, så nu skal vi til at lave et redstone signal, ikke også? Og det kan vi bare gøre meget nemt, tror jeg. Er det ikke bare, at vi gør sådan her? Så skal vi måske have nogle redstone repeaters ovenpå, som ligesom kan føre det her signal videre. Åh nej, flere skibbeltoiletter, gå væk. Hvorfor skader de så meget? Synes den skader to hjerter. Den skader to hjerter, og det er virkelig, virkelig meget damage. Åh nej. Jeg skal altså ikke møde flere af de der skibbeltoiletter. Ellers tak faktisk. Det skal bare ikke ske. Okay, så nu har vi fået lavet det her signal hen. Og det jeg tænker, det er, at vi skal have en lever inden for muren, som vi kan hive i, så vi ikke skal nærme os nogen skibbeltoiletter. For det er ikke tænkt mig at gøre. Det er simpelthen for risikabelt. Okay, så hvis vi bare lige graver ned her, og så gør sådan der, så kan vi lægge den der over. Og hvis man så går om på den anden side engang, sætter en dirt block, og så sætter håndtaget, så skulle den gerne kunne aktivere alt, ikke? Det gør den. Lige præcis. Det virker. Så med det her ene håndtag, kan vi aktivere alle de der derude. Og hvis vi fylder dem op med pile lige hurtigt, så kan jeg love jer for, at vi kan skyde mange pile af på en gang. Men jeg kunne lige ned og hente resten af pilene, fordi vi har nogle flere liggende nedenunder, som vi også kan bruge til at skyde af. Men jeg tror også virkelig, vi skal skynde os efterhånden, fordi der må ikke være særlig længe til skibbeltoiletterne kommer. Og det vil ikke være særlig godt, hvis jeg ikke er nået at blive færdig inden det. Okay, lad os skynde os over her. Vi skal bare over have de der, og så tilbage igen. Og så skal vi også til at have lagt fake water. For hvis vi får lagt det der fake water i derude, så kommer vi altså også til at have en slags lava. Fordi fake water, hvis I ikke ved, hvad det er, folkens, så er det altså vand, der reagerer ligesom lava. Altså, det betyder, hvis du træder ned i det, så kommer du til at tage skade, ligesom hvis du stod i lava. Det er sådan, fake water fungerer. Det er bogstaveligt talt bare modsætningen af vand, men det er kamufleret til at ligne vand. Og det kommer vi til at sætte rundt om hele basen, tænker jeg. Tror I faktisk, vi kan vinde over skibbeltoiletterne? Prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet allerede nu. Det vil i hvert fald være virkelig, virkelig fedt. Og lad os så lige hurtigt få fyldt alle de her op. Sådan der, nu er de alle sammen nogle pile i sig. Og det er godt nok ikke alle, der har lige mange, vel? Men det tror jeg så er lidt ligegyldigt. Lad os lige prøve at teste, om det virker. Skyder de alle sammen, hvis jeg går sådan her? Det gør de, og de skyder lige på række. Det er perfekt. Okay, så nu virker det her altså. Vi kan skyde efter skibbeltoiletterne, når de kommer. Det er vigtigt at kunne. Det er meget, meget vigtigt at kunne skyde efter de der toiletter. Prøv lige at overveje, hvor galt det kan gå, hvis det er, at vi ikke får dem skudt. Altså, hvis vi ikke får dem dræbt, alle de der skibbeltoiletter, så er vi virkelig på spanden. Og jeg ved godt, at man bare kan flush toilettet ved at højreklikke på det. Spørgsmålet er, om det virker med dem alle sammen. Kommer vi til at kunne flush dem alle? Jeg aner det faktisk ikke. Jeg tror nu, at det må være blevet tid til, at vi sætter magma blocks foran her. Fordi hvis vi får sat magma blocks, så skal de altså ind over magma blocks for at kunne komme over til mine dispensers. Det er ret vigtigt, at de skal have noget udfordring på vejen. De skal simpelthen ikke bare kunne løbe derover. Det vil være meget, meget skidt. Så lad os bare lige skynde os at placere alt det her. Der er faktisk virkelig ikke meget, der skal placeres. Vi skal bare lige spamklikke en lille smule. There we go. Og jeg tror faktisk allerede, vi vil være færdige nu. Det kræver ikke så meget mere end en stack. Nej, lige præcis. Sådan her. En stack og 12 kredde. Det er virkelig heller ikke meget. Okay, sidste ting. Okay, måske den aller... Okay, er det den sidste ting? Jeg tror ikke, vi behøver cobweb, faktisk. Det tror jeg ikke, vi behøver. Jeg føler mig ret selvsikker i, at vi har nok nu til faktisk at kunne overleve. Vi skal bare lige have noget vand i. Fordi jeg tror, vandet, det kommer alligevel til at gøre en del. Det tror jeg faktisk virkelig, det gør. Så er vi hernede igen. Lad os bare lige komme ned her, og så lad os hente noget vand. Vi kan lige så godt komme af med lidt af det her. Okay, men det kunne også være virkelig fedt, hvis vi lige fandt nogle flere skibbity toiletter, så vi kunne få craftet noget armor, der kan hjælpe mig. Fordi det der skibbity armor, jeg tror, det er ret OP, hvis man får det. Men det er vist ikke helt nemt bare at få. Lad os få en masse vand på os. Sådan der, lige præcis. Og så lad os løbe tilbage og lige få lukket indgangen. Der er simpelthen ikke nogen, der skal komme ind i mit rum her. Tænk, hvis skibbeltoiletterne invaderede det der rum, så ville jeg være færdig. Fordi så ville de have alle mine traps. De ville have alt. Og så kunne de lave det vildeste angreb mod mig. Det ville ikke være godt. Nej, ved I, hvad jeg tror, vi gør? Jeg tror, vi ligger en lille sø herinde, som faktisk ligger en blok indenfor. There we go. Her tror jeg, vi ligger en lille voldgrav, som kommer til at have vand i sig. Og vi skal selvfølgelig passe på det her. Åh nej, det er ikke godt der. Okay, det er fint nok. Så de gør sådan der. Det er lige meget med én vandspænding. Det er lige meget. Så hvis vandet løber her, så løber det måske ned. Oh god, vi har også et problem i, at vores køretøj står herovre. Ikke godt, ikke godt. Lad os bare lige få rykket det lidt væk, ikke? Det skal bare lige herover. Nej, lige præcis. Sådan der. Så burde vi være good. Vi er ret... Ja, nu er vi good to go, tror jeg. Vi skal bare lige have placeret alt det her. Oh my god. Og vores sidste løsning på problemet her, det må altså være bare at flyve væk. Så flyver vi væk, hvis det er, der ikke kan gøres noget ved det her. Hvis skibbeltoiletterne ikke dør, så er vi dem, der er flået. Og det kan faktisk ikke gå hurtigt nok så. Okay, jeg tror ikke, jeg gider at sætte det hele vejen rundt, fordi det her, det er fint nok, ikke?
Altså, hvis vi nu bare sætter noget fake water her. Og vi kan lige prøve at hoppe ned i det en enkelt gang. Der, ja, I kan se, hvor meget damage man tog. Det er ret meget damage, og det har jeg ikke tænkt mig at gøre igen. Vi hopper ikke ned og tager så meget damage. Det er simpelthen for dumt. Okay, vi kan lige sætte noget der. Oh my god. Og vi skal altså bare sørge for at fylde det sådan nogenlunde ud. Det skal ikke være sådan, at det er hele blocks. Det skal bare fyldes ud med vand. Det er det vigtige. There we go. Ja, det løber sammen lige præcis. Og så kan det løbe her. Og heroppe fra kan det også løbe. Okay, den løber rigtig dårligt, den der. Men det er fint nok. Vi sætter bare der. Vi skal nok også have noget til at løbe den her vej, ikke? Så vi får lige gravet ud herover os. Så vi er klar. Lige meget hvor de skulle komme fra, så har vi en eller anden form for sikkerhed, der kan beskytte mig. Om det så er vandet, eller om det er alt muligt andet. Oh my god. Jeg ved ikke engang, kan man overhovedet kalde det her vand? Det ved jeg ikke, om man kan. Det kan godt være, det ligner vand. Men det er jo overhovedet ikke vand. Altså, vand, det plejer jo at være noget, man kan drikke og alt muligt. Det kan man overhovedet ikke med det her. Det her, det kommer man til at dø af, hvis man drikker det. Det tror jeg ikke er særlig smart. Ellers tak. Det skal jeg ikke risikere noget af. There we go. Lad os lige få sat en blok der. Yes, og der. Sådan. Okay, nu har vi fyldt det hele ud med vand. Og det betyder faktisk, at vi er ved at være klar. Så jeg tror faktisk ikke, vi har så meget andet at gøre, end at gå indenfor her. Og vente på at skippe de toiletten, der spawner. Åh nej, det er virkelig ikke godt. Altså, jeg glæder mig ikke helt til, at det bliver net. Men det bliver spændende at se, hvordan vi kommer til at klare det. Vent! Oh my god, de er alle sammen spawner nu. Okay, og de er alle sammen efter mig. De er alle sammen efter mig. De kan ikke komme over her, vel? Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Vi hiver håndtaget. Hiver håndtaget, Shadis. Hiver. Oh my god. Skyd dem. Oh my god, hvorfor er der så mange? Okay, de er tæt på at komme over. Jeg kan ikke lide det her. Jeg kan virkelig ikke lide det her. Men kommer de over? Oh nej. Please lad være med at komme over. Lad være med at komme over. Skip de toiletter. I har ingen chance mod mig. Ingen chance. Okay, vi højreklikker bare. Højreklikker en hel masse. Shadis. Nej. Oh my god. Jeg har et hjerte. Det er godt der. Virkelig ikke godt. Oh my god. Hvorfor er de så OP de her? Oh my god. Jeg skal seriøst ikke nærme mig de der. Det der, det er for farligt. Det her, det er alt for fejl. Hvorfor er der så mange skibbe toiletter over det hele? Okay, vi er nødt til at spise noget mere. Spis noget mere, Shadis. Spis noget mere. Okay. Det er så meget positivt, at de ikke kan komme ind. Men hvis de kommer ind, kan vi vide, om de så dør? Oh my... Ja, prøv at se, hvor mange pile der er derude. Oh nej. Oh nej, oh nej, nej. Der er bare ikke nogen af dem, der har ramt. Vi har slet ikke ramt den ordentligt. Det er så skidt der. Det er ikke godt. Ikke godt på nogen som helst måde. Okay, vi er nødt til bare højreklik alt, hvad vi kan. På skibbe de toiletterne. Højreklik. Shadis. Nu tager vi dem. Vi tager dem ud nu. Tag dem ud. Tag dem ud. Kom nu. Vi skal ud. Vi skal alle de her skibbe de toiletter ud, og det kan ikke gå hurtigt nok. Go. Vi skal have de der shards. Hvis vi får de der shards af det, så kommer det her til at være OP. Det er det, vi skal have. Vi skal have alle de der skibbe de shards. Er der nogen på jorden? Kan vi nå nogen? Vi har 4 nu. Jeg har et halvt hjerte. Oh my god. Ikke godt. Åh oh, nej. Hvorfor er der så mange? Prøv at se det her. Det her, det er det største cash, jeg nogensinde har set. Og det er alt sammen bare skibbe de toiletter. Der er ikke andet end skibbe de toiletter herude. Oh my god. Okay, bare højreklik på dem, Shadis. Højreklik på dem alle sammen. Der droppede nogle shards. Der droppede flere shards. Okay, vi skal bruge 24 shards, kan man sige, for at lave fuld armor. Det må vi skaffe på en eller anden måde. Hvordan får vi fat på det? Oh my god. Prøv at se! Det stormer mod mig! Og der er bare flere og flere! Okay, vi højreklikker bare på dem mere og mere. Bare blive ved med at højreklikke, Shadis. Højreklik så meget du overhovedet kan. Det er det, hvad der kan slå mig ihjel nemmest, tror jeg. Med mindre at vores slag faktisk skader. Jeg ved ikke, kan vi lave sådan et swing, så vi måske dræber flere? Jeg ved det ikke. Jeg aner ikke, hvor meget det her det skader på dem. Det bliver sindssygt spændende at se, om jeg kan overleve alle skibe i toiletterne. Men inden vi lige kommer videre med videoen, skal vi selvfølgelig have dagens joke op på skammen her. Og i dag, der er det Tristan, der kommer op på skammen, som har skrevet. Hvorfor kan sæler egentlig ikke være bryllupsfotografer? Svaret selvfølgelig, fordi den kun kan tage selfies. Og tusind tak for de kommentarer. Hvis du godt sagt kunne tage dig op på skammen i min næste video, skal du bare gerne skrive en joke ned i kommentarfeltet. Det må gerne være en joke, du tager for nettet. Det må også gerne være en joke, du selv får på. Men en ting er sikkert, jeg håber virkelig, du nyder resten af videoen. By the way, er du ikke subscribe, så skynd dig ned og subscribe. Det er helt gratis, og der er seriøst ingen grund til, at du ikke gør det. Bare gå ned og tryk på subscribe-knappen under videoen her. Om de overhovedet dør, vi har ingen idé. Det her, det er lidt risky business at gøre. Oh my god. Og det er også fordi, det er begge slags toiletter. Det er både normale skibbe toiletter, men det er altså også dem, der er mere voldsomme og har edderkoppeben. Oh nej. Altså, okay, jeg føler ikke, jeg kan komme af med dem. Jeg føler seriøst ikke, vi kan komme af med dem. Okay, jeg hopper lige ned. Tag nogle af tingene. Der, vi er løbet. Vi er dem, der er løbet. Hvor meget fik vi? Vi har kun 6 på os. Oh nej. Okay, hvis vi kan få fat i noget dernede, det vil være rigtig godt. Okay, vi skal have fat i dem. Kom nu. Kan vi få fat? Fik vi den? Vi har 40. Oh, vel, det er nok. Vi går indenfor nu. Og hvis vi crafter fuld armor lige hurtigt. Der var noget. Så kan vi crafte det der. Og det der. Og en hjelm der. Okay, det ser sådan her ud. Og når man tager det på. Boom. Hvad vil I mig? Hvad vil I gøre mod mig? Hvad skipper de toiletter? Hvad vil I gøre? Okay, I har ingen chance. I har seriøst. Bogstaveligt talt ingen chance. Kom her. Hvor meget skader I mig? Så kom og skade mig. Kom her. Okay, de skader stadig meget. Okay, Shadis. Dum idé det her. Okay. Jeg har en idé. Jeg har ingen idé. Okay, vi stikker herfra. Vi stikker af. Det kan ikke gå nok. Okay, jeg er så eksploderet kameramand. Men det her, vi kommer ikke af med dem. Jeg er nødt til at stikke af for det her område. Der er ingen chance for, at vi overlever, hvis det er, vi fortsætter herinde. Vi ses, skibbe de toiletter. Åh, nej, de følger efter. Oh my god. Lad os bare komme væk. Oh,
okay, vi stikker herfra. Tusind tak, fordi I så med på den her video. Hvis I nåede den, gør noget som en kæmpe like, og så ses vi bare. Hej!